Hej, Jim fra Mobilholder.dk her. Holderen står her med at bruge det svarnummer 521. Det er en aktiv holder til iPad mini. Det er til den første iPad mini'erne. Det er en aktiv holder, det vil sige, at den er med cigarstik. Det er et aftagelig cigarstik, som har også mulighed for at sætte den til USB-stik. Det vil sige, at du kan principielt også bruge den indendørs til computer osv. Holderen er som sagt lavet specifikt til iPad mini. Det vil sige, at den passer direkte i, når tabletten hedder det selvfølgelig, ikke har cover på. Hvis du har en tablet med cover, så skal du bruge en af de universale i stedet for. Når jeg har klikket i, så kan jeg skubbe den ind over laderstik, og så sidder den fast her og kan oplade. Tilsvarende så er den altså lige til at skubbe ud og tage ud igen. Når den sidder heri, så har jeg adgang til jackstikket, jeg har adgang til tænd- og slukknappen, jeg har adgang til volumenknapperne. Faktisk så er kameraet også frit, og tilsvarende er home-knappen også tilgængelig. Så jeg har mulighed for at betjene samtlige knapper på enheden her. Holderen har kuglet på bagsiden, hvilket gør, at den kan vippes fra side til side i forhold til at undgå lysindfald. Ligeledes kan holderen drejes imellem lodret og vandret position. Holderen kan nemt monteres på en af Brodis mange forskellige monteringsløsninger. Der findes nakkestøttebeslag og proklipbeslag til montering i bil og lastbil, pedestalmounts til montering på både og butikker eksempelvis. Ligeledes findes der forskellige monteringsbeslag til vægge, cykler, lastbiler og meget andet. Det var en kort gennemgang af aktivholderen til iPad mini, den der hedder 521. Som altid har du nogle spørgsmål til denne holder eller nogle af de øvrige produkter, så tryk med kontakt os på support@mobilholder.dk eller på vores telefon. God dag!